Vi vil bare gerne sige, at vi håber virkelig, at du får det godt på din nye efterskole. Og tak fordi vi var lært at kende. Du er en rigtig dejlig pige. Hej Maria. Vi kommer til at savne dig rigtig meget nu, hvor du tager på efterskole. Vi har haft rigtig mange gode minder med dig, og tider, hvor vi har haft det rigtig sjovt. Og det bliver rigtig ærgerligt, at vi mister en sød pige på årgangen næste år. Men det må have det rigtig godt. Vi håber alt det bedste for dig, og vi kommer virkelig til at savne dig, fordi du er så sød og sjov, og man bliver altid i godt humør af at være sammen med dig. Og jeg kan fx stadig huske den der gang, du var hjemme hos mig, hvor vi lavede den der mega lange fingerstrik, som hang fast i underboens vindue. Og så kom min mor med en ledning og alt muligt, og ja, det var bare mega sjovt, og held og lykke fremover. Hej Maria, det var fedt at lære dig at kende, og vi har haft nogle mange gode minder, f.eks. Barcelona, det var fandme fedt. Jeg håber, du nyder din tid på efterskolen, og så håber jeg også, at du finder ud af, hvad du skal være i fremtiden, og jeg håber virkelig, at du kommer tilbage og hilser på os, inden vi dropper ud af skolen. Hej Maria, det har været hyggeligt at lære dig at kende, og jeg håber det bedste på din nye efterskole. Det var godt at lære dig at kende, og tak for at du gik på den her skole. Jeg håber du får det godt på din nye efterskole. Hej Maria, det har været sjovt at lære dig at kende. Det har været sjovt at arbejde med, også i gruppearbejde og alt andet lektiemæssigt. Jeg håber, du får det godt på efterskolen og får nogle nye venner, som respekterer. Og vi har haft nogle gode minder, for eksempel det med Barcelona, og jeg har gjort det godt, vi har arbejdet sammen, og vi kommer til at savne dig selvfølgelig. Jeg håber, du får det godt på efterskolen. Du har været en rigtig god ven. Jeg kommer til at savne dig virkelig meget. Håber du får det godt i din nye skole. Håber du får nogle rigtig gode venner, og håber de passer godt på dig, ligesom vi har gjort. Jeg kommer virkelig meget til at savne dig, og vi har haft nogle rigtig gode minder, også især i Spanien. Du er en fantastisk ven. Du vil altid være hos mig, og hvis du vil og har brug for noget hjælp, så bare kom over hos os. Hej Maria, vi kommer til at savne dig rigtig meget. Vi har haft en god 2 år sammen. Vi kommer til at savne dig mest, fordi du har været en god ven for mig og mange af de andre i klassen. Vi kommer til at savne dig virkelig meget. Jeg håber, du vil få en god venner i din nye skole, som vi har været mod dig. Rigtig god resten af dit liv. Hej Maria. Jeg håber, du får det rigtig godt på din nye efterskole. Det har været virkelig dejligt at lære dig at kende. Jeg kommer så meget til at savne dig. Hej Maria. Du er en rigtig sød veninde, og vi er rigtig glade for at have dig i klasse og også en rigtig god klassekammerat. Det kommer til at være rigtig svært uden dig, fordi vi holder rigtig meget af dig, Maria. Du betyder så meget for os, så vi kommer til at savne dig virkelig meget. Og så håber vi, at du får det rigtig godt til din nye skole. Og det er fortjent, og du får en rigtig god fremtid. Hej Maria, vi håber virkelig, at du får et godt år og får nogle gode klassekammerater. Vi kommer til at savne dig rigtig meget, og jeg håber, at det går godt på din efterskole. Vi kommer til at savne dig lidt.
vi har jo hørt, at du skal på efterskole. Og vi synes, det er rigtig fedt for dig, og vi håber, du får en masse gode oplevelser. Men vi kommer også til at savne dig også. Vi kommer til at savne dig rigtig meget. Det gør vi. Vi håber, du får en masse gode venner og en god tid på efterskole. Held og lykke i fremtiden. Yes. Hej Maria, vi er rigtig glade for at lære dig at kende, og du ved godt, du betyder rigtig meget for os alle sammen, og du har været en af mine gode veninder i klassen, og du har også lært mig rigtig mange ting i klassen. Du har lært mig at være en rigtig kærlig person og en sød person, og du har lært mig at ikke have noget imod homoseksuelle og heteroseksuelle. Og du var ikke kærlig. Kan du huske den dag, da jeg var oppe? Så købte du, så kastede du en pose med din bog. Det var virkelig sjovt. Men jeg håber, du får en god fremtid og gode minder. Og altså, vores tur er stadig ikke færdig, fordi når du kommer tilbage hver weekend fra efterskole, så skal vi sikkert også være sammen. Tak. Hej Puffebjørn. Jeg kommer til at savne dig rigtig meget. Jeg håber, du får det rigtig godt på den nye efterskole. Jeg er rigtig glad for at have lært dig at kende. Du er en meget speciel person, og du er altid glad. Hver gang du kommer ind i et rum, så er du glad. Du får alle op i god humør og sådan noget. Og så savner du Maria. Maria, jeg har hørt, at du stopper her på Nørrebro Parkskole. Det er rigtig trist, men jeg håber, du bliver super glad for det nye efterskole. Hej Maria. Det var fedt at lære dig at kende det så kort tid, men jeg håber, du får det rigtig godt på den nye efterskole. Få nogle gode venner, ellers lige meget. Først en billig. Hej Maria. Vi er midt i juni, og Mette kontaktede mig og sagde, at du havde en af de sidste skoledage. Og det er rigtigt, så skal du noget nyt efter sommerferien. Og den her lille videohilsen, den er bare for at ønske dig alt det bedste, og håber, du får det fantastisk. Jeg er sikker på, at du får det fantastisk. Så have det rigtig godt, og pas godt på dig selv. Og have held og lykke fremover. Hej. Hej Maria. Så bliver det sidste dag her på Nørrebro Parkskole. Og det er selvfølgelig rigtig specielt, for det betyder jo, at det er et nyt kapitel, det skal til at starte for dig. Og nu du skal på efterskole her efter sommerferien. Og jeg ved i hvert fald med mig selv nogle gange, når man skal til at prøve noget nyt, så er man sådan rigtig spændt og måske også en lille smule skræmt faktisk. Men det er slet ikke en ting, som jeg synes, du skal gå og være nervøs for eller tænke for meget over. For du er simpelthen en pige med det største hjerte og et gå på med uden lige. Og så er du bare altid så åben over for nye mennesker, og det synes jeg er en kvalitet, som man kun kan misunde. Jeg er slet ikke i tvivl om, at det næste år, du skal have her på efterskolen, det bliver rigtig, rigtig fedt. Og jeg håber, at du tager alle udfordringer, der bliver kastet imod dig, at du tager imod dem. Nogle gange så har man en tendens til at sige, ej, det har jeg ikke lyst til, eller det kan jeg ikke. Men nogle gange, når man prøver sådan nogle ting, så kommer man faktisk stærkere ud af det, end man egentlig havde regnet med. Så det er helt sikkert et råd, som jeg håber, du tager med dig videre. Ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig god sommer, og så håber jeg, at du kommer og siger hej til os, når du lige synes, det passer ind. Pas rigtig godt på dig selv. Vi ses.